Nu skal I bare se her. Ja. På min telefon trykker man, hvor mange klodser man vil have ned i hver enkelte æske. Okay. 1, 0, 0. Og så trykker I på den grønne knap. Okay, det kan vi godt finde ud af, Dr. Træls. Ja. Fremragende. Rita. Hva? Jeg har altså ikke lyst til at hjælpe Dr. Træls med at proppe klodser ned i familiespillet. Nej, Hugo, det har jeg da heller ikke. Men se nu bare lige her. 1, 0, 0. Og 0, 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 0. Altså, Dr. Træls siger jo, at man aldrig kan få for mange klodser. Så lad os se, hvad Dr. Træls siger til så mange klodser. Rita, må jeg ikke godt have lov til at trykke på den grønne knap? Okay, jo. Hvad skal du? Det rumler helt! Hugo skal tælle! Sikker tak, fløb! Hugo! Sikker tak! Sikker sagt, kan I ikke hjælpe mig? Ellers så bliver jeg jo aldrig færdig. Og hvor skal der være så mange klodser? Jeg tror, Dr. Trall har fået sig en lærerstreg. Ja. Man kan åbenbart godt få for mange klodser. Åh, ja. Prøv at se, Rita. Trælstronen. Ved du hvad, Hugo? Nej. Trælstronen er på vej ud i hele Jesperhus for at aflevere rigtig Jesperhus familiespil med Dino, bedste vennespillet og trælstårnet. Vi ses i Jesperhus! Rita, skal vi ikke spille et spil? Nå, jo. Altså, jeg kunne godt tænke mig, at vi spillede bedste vennespillet først. Ja, jeg er mest til skak. Jeg er træls. Her er mit tårn. Det er det højeste i Jesperhus. Her kan jeg gå og se ned på jungledyr og lave forretninger i sus og dus. Jeg er træls, og i mit tårn har jeg det hele.